Men hvorfor er der en vandskutter her? Wow! Så der kommer man bror. Så er der en fox, eller kan man vandskutter heroppe? Shit! Skal vi ikke have sådan en? Jeg har sådan en. Okay, jeg er fast lille. Se! Og først, den klarer vi den der. Ej! Lige om lidt, der er det 2022. Og igen den seneste års tid, der har jeg optaget en hel masse sjove klip fra 5M. Så her får I dem i en samlet video, for at vise de sjoveste øjeblikke af 2021. Nyd videoen. Men Markus, nogle af klips der fra 2020. Hold det kæft. Ja, det var mig, der ringede. Jeg synes, det var lidt foruroligende. Ja, det står jo hej, fyre. Jeg lagde ikke med det lort på. Nope. Hej. Goddag. Hej. Hej så. Skal vi tage på date? Desværre ikke, nej. Nå. Den var ond, Robert. Kom med. Jeg skal gå væk. Er det sin kæreste? Det er ikke det her. Det er ikke kvæste. Det er ikke mere, det er ikke mere interesseret i mig. Hey. Kom, Grete. Herover. Ja. Ja, den her var ja. Ja, og til hegnet. Ja, det var godt. Vil du kus nu? Jamen, så skal vi have gået, ikke også, Rolf? Og så sad jeg, og så sad jeg bare riske, ikke også? Og så ved du hvad? Og så har han bare købt de nye sko der, og jeg tænkte bare, hvad? OMG, altså. OMG, altså, Rolf. Puha. Ja, puha. Jamen, Rolf, så tænkte jeg bare, og så ser på ham der riske der, og jeg tænker bare, hvad skal vi gøre ved det hele? Og så puha, det var godt nok slemt. Vil du se det nye afsnit fra Gossip Girl i går? Nej, jeg sad lige og så Hannah Montana. OMG på Disney Plus? Hej Rolf. Hvad, Robert. Hvad duen er, det ligner? Hvad jeg ligner? Du ser faktisk lidt syg ud. Er det okay, Rolf? Ja, men det er fordi, jeg går og øver mig på min bamsekarakter. Jeg skal være bamse til min søns fødselsdag. Har du en søn? Ja, det... Jeg fandt ud af, at jeg har en søn, jeg ikke kender til. Han er helt vild med bamse. Så ja. Du går og øver mig på den. Vil du prøve den? Ja, det kunne jeg rart nok. Jeg skal lige øve mig lidt, så... Ja, okay. Hej, det går over. Alt og farligste stedner. Come on, come on, come on, kylling. Jeg er nødt til at være lidt hæs, når man siger det. Kommer til Jumala. Jeg kan da se ham, mand. Prøv at se, hvor brødderne er. Det er Robert, jeg hører. Han kommer ordentligt med Robert. Vi har lige fået at vide, at vi er voldsomme. Hey, hvor må jeg også være panser med? Hej, Tito. Jeg kommer herovre, Tito. Jeg er også blevet panser nu, var. Det er fint, bare. Hvorfor hjælper du, mand? Jeg kan møde mumler, så er det også dårlig hjælper. Stor liv, Sejlund! Stor liv, Sejlund! Laver han? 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 Salam! Vi lægger dem med drengene! Politiet kommer, mand! Læg dem, mand! Jeg skal have kugle! Læg politimanden! Løb! Det smadrer os bare. Hvad, det var lige præcis. Fucker du, hva'? Hej, inde her. Fucker du? Goddag. Fucker du, ha? Fucker du? Fucker du? Fucker du? Ah, voldtægt. Ja, det er godt inden jeg er. Romeo, gud. Se, det er en god assistent. Ah, gå væk. Ah, fuck dig. Hvorfor står vi sådan her? Fucker du? Ha? Oh shit. Ja, du vil ikke fuck mig. Inden jeg ved det godt, men inden jeg er allerede bange på siden, han er bare så stille helt. Inden jeg så det ord, som jeg slår ham, mand. Ja, okay. Fucker du? Fucker du? Okay, jeg skal ikke fuck det, kan jeg godt mærke. Godt. Balsum. Fri. Ja, der er god forståelse for det. Vi tager lige et scenarie med, med en mand, der står i et af hjørnerne. I... Simpelthen så... ja, I prøver at gå ud igen, så får I et scenarie. Hvad fanden hamrede du på der?
det var ikke mig. Så I... Okay. det var håndværkerne inde ved siden af. Godt så. Yes, yes. Du kan godt skyde, men vent lidt, til de rykker længere. Hold lang gang. Så skydes jeg, så skydes. Christian, Så lige at tage den her, den her, den her, den her. Fri. Det er den alle sammen! Ej. Yes, yes, yes. Der er ingen chance for at skyde. Nice, 3. Ja. What the? Hænder. Men du kan også se snut ud. Cutie boy. Hvad sagde du? Hvad skal du sætte op? Skal man sætte dig? Jeg kan ikke forstå dig, hvad sagde du? Hvad skal være? Skal være, der fucker. Jeg kan ikke forstå. Undskyld, hvad siger de? Hey, Emily. Fuck. Er vi enige om, at Biver har virkelig højt lidt her til aften? Biver? Hvor sidder du i skraldespanden? Jeg spildt på mit... Hvor lige? Jeg tabte en pomfrit med dressing lige ned på min... Er dit luk fra dine bukser? Nej. På dine gode muligheder? På min nave. Min naveboard. Ej. Prøv lige at sige, hvad skal være sætter igen. Hvad skal være sætter? Ui. Ui. Den mest intense fucking... Holy shit! Må du godt bare give en sådan på radioen, Skip? Jeg vil faktisk sige, du er yderst ubehageligt i mine øreceller, Skip. This is Bravo 24. We are back on track. We have fixed the car with magic kræfter. And Bravo 26 to Bravo. Ja, det er dansk, ikke også? Bravo 4 til skidt. Kan I hjælpe, vi får lykket. Stak ikke selv nu. Jeg sender Bravo 24. That is plus. For mig. Holy shit! Fuck, det var close. Må den godt bare holde uden tændt lys lige der? Uden I siger noget? Der ramte mig. Så I godt ham der gutten, der lige fløj. Ha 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 ha
34 timer er slut. Ej, det hedder man da også noget af, hva'? Altså, helt vildt. Jeg tror ikke, du behøver, nej. Klar, slås kom, okay? Ja, du er klar. Det er flot, Flaren, altså. Det er flot, du. Ja, det er godt, du. Okay, lad os lige starte med, hvad laver du inde i lagerbygningen, hvor vi kommer til? Inde i lagerbygningen, der arbejder jeg for ham der Hector der, hvor vi skulle røve, eller ikke røve, hvor vi skulle rykke hans ting fra lagerhuset videre til hans nye lærer, da hans, jeg ved ikke hvad det var, en eller anden død, en af Sivas, sagde han til mig. Så skulle I ind og røve det der butik der, eller hvad? Nu skulle lige have fået helt fat i det. Ah, vi skulle rykke tingene. Hvor lang tid kan det tage at skrive den besked? Klap nu af, altså. Skru og titu gør jeg. Jeg tror, at du fik halvdelen af papiret der. Nu er lige blevet kidnappet. De kører på North Friends Freeway. De er på vej ned mod fængsel. De kører forbi fængsel. Er lige blevet kidnappet. Ja, plus 6 tyve står på Mission Road, eller på det, hvis vi skifter sort. 35, jeg skal bruge en co-pilot på Mission Road omgående skift. De kører forbi fængsel, når der er en lille vej der, hvor man kører op mod La Fuente Blanca. Kan vi, skal vi snakke om det der, eller hvad? Skal vi snakke om det der? Fra Davis nu. Hvor er hvad fuck? Der er sgu optaget. Nå, vi prøver lige at lave en civil her for 8 quid. Fuck, står der afmeldt. Det var ikke det, jeg ville sige, men... Se, man kan sige, at jeg gik ud med brav. Jeg gik ud med brav, Jan. Op med Lars! Don! Det er jo travlt. Ingen vil have kollega noget. Skift. Jeg har lige kigget hurtigt. Ja, hvad så, Robert? Der sker det, at det er Lars, ligger ved siden af. Han har fået lykke på sin motorcykel op nordpå. Lars, lav puls på ham. Men jeg får en sygeplejerske til at se på ham. Han ligger ved siden af. Det er respirator, Robert. Kan du finde ud af det? Det har du bare sygeplejerske, der hjælper med det. Jeg er sgu ikke læge. Nå, ja okay. Så lige få dem til, så kommer jeg lige ind, når jeg er færdig med ham her. Selvfølgelig. Du er i gode hænder, Lars. Hvad? Ja, du har hedder 50.000. En halv million, du har i din bank. Hvordan har de tjent en halv million kroner? Jeg har investeret lidt. Du har investeret lidt? Ja. Ja, du har investeret i GameStop, siger du. GameStop? Jeg bliver bare lidt nødt til at høre, hvilken pære det er. Det er den højre her, der lige kommer det der. Jeg tror, det var fordi, jeg ramte lige lygtepære på tidspunkt. Fantastisk. Du sidder ved venstre, Per. Gør jeg sgu da også. Godt, I vågner jeg, ikke? Det er godt, der er mange. Prøv at sige, det er modtaget. Det er plus. Du finder en køremanger. Romantina, du gift. Og det er moderator, og det er brugt på radioen! Bruger du lige på radioturen? Det var ikke mig, det der. Jeg ved ikke, hvad. Bruger du lige på radioturen? Nej, det var ikke mig. Hvad har I specifikt, der vi skal køre? Nej, jeg ved godt, I har kidnappet en. Bare rolig. Nej, vi har. Jo, det ved jeg godt. Det har Benny sagt til mig. Nej, Benny lyver af helvede. Hvorfor er Benny anholdt, og du ikke? Hvad sker der her? Hvorfor er Benny anholdt, og du er ikke anholdt, Conrad? Konrad? Hvad? Hvorfor er Benny anholdt, og du er ikke anholdt? Det er fordi, Ejler. Det ved jeg simpelthen ikke. Tror du ikke, det er klogt, du lige går ned på stationen? Lige nu, så ligger jeg faktisk derhjemme. Jeg ved ikke, hvad der sker. Der ligger derhjemme? Ja, lige nu ligger jeg derhjemme. Hvor hjemme? Krokodillehuset, selvfølgelig. Stop.
Ja, fuck dig! Fuck dig! Fuck dig! Fuck dig! Fuck dig! Du har ret til en advokat, hvis du vil tage en advokat. Fuck dig! Fuck dig! Konrad, kan ikke få dig til at køre herovre? Jamen, jeg tager til dig! Kør, kør, kør. Frem, inden der sker noget med den lille der. Ja, det var vildt. Det var vildt. Den var ikke helt god, den der. Han bad os om at køre. Ja. Jo, jo. Den var altså ikke helt god, den der. Så gør jeg, hvis min bande kommer. Så får din kniv i halsen. Hvad sagde? Lad være. Hænderne op, Hold da ferie, hva'? Og Brøjse 35, det er busser, de kommer alle sammen. Hold da ferie, hva'? Men er du mærke til, hvordan 37? Og Brøjse 37, det er modtaget. Vi kommer hurtigst muligt. Brøjse 35, hva'? Det bliver angrebet af vildsvin. Kan jeg få et opslag på nummerplade SB15516, SB15516? Det gider jeg ikke. Risa, et eller andet. Giv mig noget mad, Fuck, jeg er sulten. Det er bare en ro, skyld. Parti, vi husker lige at være med at opbryde over radioen, så tak. Og hop 3, det er en god melding. Det er med til, at man får det sidst. Hold da. Kan du ikke prøve at stoppe burger ned i munden på ham? Skubber du den til dig? Okay. Vi skal have den ud, Tabar. Nej. Tabar, vi skal have den ud, Tabar. Nej. Tabar, vi skal have den ud. Så jeg kommer efter. Jeg kan godt høre, du kører på den anden video. Hold kæft, de tjener de lockpicks her, mand. Let's go! Jeg kom ind. Var en hund? No, fuck, jeg var ingen chancer. Ja, jeg ved godt, hvad du gør, din dumme køler. Spændende, der er en hund! Klar den, for fuck. Nej! Hvor tæt skal hunden? Det står bare skidt på mig. Igen, mand! Igen! Jeg vidste, det ville ske, jo. Hvad fuck? Og vi har Ben lige smed. Det skulle du bare om. Vi har Ben lige smed. Ben lige tager godt lige penis. Altså, har vi ikke... se, der er ikke nej, Ibi. Ibi! Jeg tror, han har fået det der, man kalder en sivertrip. Jeg vil sige, at du er da well done nu. Tag brandkort ud. Tag brandkort. Ser du så rigtig varm ud, Hippie? Og passiv 10. Manden på motorcyklen har ikke noget at gøre. Ikke nogen våben på ham. Romeo 10, du skift. What the kæft? What? Shit! Oh my god, boys! Fuck! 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 Okay. Har du set, hvis man smøger med den her på jeres indlæg også? Ligger det? Så ligner han lidt ham her. Hva? Ja, det virker. Jeg siger. Han bliver helt ud. Jeg siger, kom her. Jeg siger, hvor du henne? Nej, nej. Hvor er du henne? Nej. Jeg siger, hvor du henne? Han er lige på trappen der. Han er på trappen? Nej, nej. Ej, du er det, det vist. Det virker.
Han er reddet! Lad os redde ham. Nej! Så... Gør du ikke endnu op, Thor? Nej, jeg har sikkert... Ej! Ej, hvor så klart ud. Ja, herr Ahmed, nu skal du høre efter her. Hver gang jeg snakker til dig, hver gang... Prøv lige at vente lidt. Jeg har på en eller anden måde fået telepatiske evner til en eller anden i tøjbutikken. Okay? Snakker til mig, han er i tøjbutikken. Jeg siger til mig, han er i tøjbutikken. Lad ikke vise med dig. Kan du kun høre mig, eller hvad? Ja, det er kun dig, der kører. Jeg ved ikke, hvad der er med fordel. Der siger jeg, vente lidt. Escape indstillinger, voice change. GPT, jeg er afgående. Equity, 54. Kan du høre mig nu? Det er stadig det samme problem. Hvad er det for nogle falske råd, I giver mig? Jeg ved det ikke, man. Han sagde... Jo, ej, det er jo bare at lade være. I dræber mig, I dræber mig. Jeg tisser, jo. Hvad er det, I laver ved mig nu? Jo. Nu går jeg alle sammen, men du er syv. Hvordan kan det ske? Tak, Robert. Jeg elsker simpelthen overskud. Der er intet bedre. Tak. Kunne de tænke noget at drikke? Jeg kan også godt lide dårligt vejr. Ja, tak, Robert. Der er vand i vandhænen. Okay. Okay, tager du bare plads. Hvorfor kan det ikke så længe flaske i sengen? Ja, så også. Ej, jeg holder den. Jeg tror, jeg trækker den til klokken 12. Nej, undskyld, hold fast! Ups. Hvor er politimanden? Løjse? Hallo? Hallo? Lad manden snakke til dig. Om mig, Tina Børke, hvor er stedet mellem over dig? Vinder du rundt? Brug mig i limerskift. Fuck! Åh, jeg er altid blevet påkørt af en civilvogn. Eller civilbil, må jeg ikke sige. Er du okay, Robert? Fuck, mand, hjælp! She used the force. Never touch a woman without consent. fuck! Nej! Jeg synes, hun lykker! Fuck! Vi fortsætter! Det er mig, hvad jeg gør den. Hold da kæft. Yep. Ja, der. Jeg kan ikke kunne lide det skraldspand. Åh nej, der er mennesker. Spærs. Hvorfor så er det fedt? Jeg kan sådan ikke Spræk til det. Kan jeg tage din skraldespand i hovedet på ham der? Åh, for helvede. Så er det sygt ud. Min koko. Hvad fanden laver du, kammerat? Jeg skal min kodekort. Så må du tage det igen, jo. Min tredje gang, det var sidste gang. Ja, så må du lade vente det lige gang her også. Det er jo ikke rigtigt. Altså, jeg er for helvede. Men jeg skal have det. Hvorfor skal du have det? Ellers slår jeg dig ihjel. Ja, består du og tror mig, kammerat? Nej. Nej, godt nok. Skal du sige undskyld igen, ikke også? Nej. Jo, Jeppe. Nej. Jo. Kokot! Du må tage det igen. Kammerat. Au.
Fuck, jeg skal skide. Billedet med en løgn. Fuck, det var en solid skide af det der, boys. Nå. Jamen, ja, men hvad er det ude i? Gidseltagningen, trusler med embedsmanden, overfald? Overfald, han slog mig 2-3 gange eller sådan noget. Okay, så også noget trusler, altså... Super, jamen, perfekt. Ja, der er lidt mere. Jamen, det er godt, du, Steffen. Ja, det er godt, du. Ja, det er godt, Steffen. Jeg går i det forkerte tøj. Du kan godt lide den t-shirt, der var. Ja, men det er fordi, jeg lovede at være den, det er du ikke. Nej. Oh, isbil! Er isbil! Hvad fanden er isbil? Betyder, vi kører på isbil, bro. jeg skal lige noget. Jimmy, hvor er du af? Jimmy! Hvor er den pusheprobberne? Jeg kan nemt tage alle de her aftaler, det er simpelthen let. Folk er kraftedet med dårlighed. What the fuck? Hvad laver du, mand? Hvad laver du? Au! What the fuck, dude? Hvad du laver, mand? Au! What the fuck er du laver? Au! Fuck! Fuck! Au! What the fuck? Hvad er det fedt, dog? Hjælp! For helvede, mand! Hjælp! Hjælp! Betty, jeg skal bruge hjælp! Bravo til din udskift! Hjælp! Jeg er en rev! Wuff! Det er ikke sådan, en rev siger. Hvordan siger en rev? Hvad siger en rev? What does the fuck say? Ja, hvad siger den? Hvad siger en rev? Woof. Nej, det gør den ikke. Miau. Heller ikke. Kaniner. Hvad siger kaniner? Woof. Nej. Men hvorfor? Jeg formoder at ramme alle tre, simpelthen. What? Nice. Det var meningen, bro. Ja, ja. Det var meningen, jeg ramte alle tre. What? Ja, det. What the fuck? Okay, jeg kommer op og kom, vi kommer op og tager med dem, mand. Er I klar, boys? Ja, hvornår vi tænker, vi skal rykke ud? Jamen, vi er klar lige, mand. Vi så bare... Den læste sammen der! Den læser, så er det godt, det ser. Jeg var lige sådan der, ej, det skal jeg ikke. Okay, forfølgelig trafikzone. Op og stå, bror, mand! Jeg elsker ham, den nye der. Det er bare en gratis grin med Instagram, mand. Jeg fucking elsker det. Birdie. Der er sikkert en af mig selv, der bliver fyret for at drille ham for meget. Der bliver sikkert mig. Ej, hvorfor sådan noget? Prøv at du får en skideballen af 0-2. Ja, altså, den der kan gå drilleren, der kan straffe mig, det er Felix eller 02, og de andre er fucking ligeglade. De andre synes bare, det lover andet. Nå, men jeg tror også, at jeg må fordi jeg skal nok ikke i morgen. Per dag, jeg er der afgående, bravo til du skift. Fuck, du får slag i mig. Er det den der dreng? Altså, Timmy, vi strammer op på de radiomeldinger, det hedder omgående. Altså, 1-4 slut. Nej. Hvad er det, jeg lige sagde? Så helvede. Uber ligger og lader ur. Det er over til. På en grøn mantis. Okay, længere frem, så man kan se mig. Det er bedre. Offroad motorcykel. Kører ned ved... Det var lige to høns. Nu. Stepklubben. Hvorfor gik hunden op vejen, chat? Ej, nej!
Hønen gik over vejen, fordi hunden var... Nej, hønne! Nej! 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 Ja. Ved du, hvor mange opkald der kommer ned fra, men... Kom over, kontentbetjent. Altså, du ligger her og kører rundt alene, mand. Det er totalt til grin, altså. Ja, det er også det, for sig væk herfra. Så hvad med, du bare kører videre, ikke også? Og så hvis du vinder ud, så kan du komme med en hel styrke, ikke? Hvor her, Ramar? Jeg har ikke brug for en styrke for at snakke med dig. Hvad hedder du? Jeg skriver Chance. Det er godt, det er ikke mig, der tager de stoffer der. Hold da kæft. Hallo, mand. Du har tabt mig. Det skulle være ikke svært at tale til dig, mand. Hallo, mand. Jeg tror ikke, du blev tabt. Jeg tror, du blev smidt, faktisk. Simon, har du fucking travlt, eller hvad, mand? Abu Jam, Koran. Koran, jeg svær, hvad snakker du for, mand? Wallah. Øv, tak. Skal du klappe os, eller hvad, mand? Nå, du er sagt, kan du spørge, mand. Hvor vil du kalde dem sønner? Øv, hvad sker, mand? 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 Øv, hvad sker, Petit med en mængde, han laver ned mod motorvejen nu, og så han har vandt pick-up på til 13 skift. Ja, det tror jeg, han er stadig på bilsefonen nu. Stop! Kan du videre? Derovre, efter ham. Altså, hvordan er det, du pakker med den her, du bruger halerosen med, ikke hvad? Det fungerer helt fint. Er du bange for flyver, eller hvad? Ja, det er jeg. Du er fandme bange, du. Du flyver lavere, eller hvad? Ja, du er så... Ja, du skal slet ikke udfordre mig i det her. Du ved altid godt, at jeg vil være bedre end dig. Jeg er helt sikker på, at du vil være meget, meget værre end mig, så jeg flyver op der. Okay, så flyver under broen. Nej! Det er lort, det der. Det var fandme lort. Nej, det var mening. Altså. Jeg håber, I altid kunne godt ind i 2022. Tak for at du så med. Husk at like og subscribe. Husk at tjekke merch ud i beskrivelsen. Godt nytår.